Tusind tak for ordet. Nu slutter vi her i Frederikshavn lige om lidt, og så siger vi på gensyn i København. Jeg håber, at I allerede er begyndt at glæde jer. Jeg glæder mig i hvert fald til, at vi får en masse gæster, når vi næste år byder Danmarks Biblioteksforenings årsmøde velkommen. Og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at modtage alle medlemmer og politikere og fagfolk og alle andre interessenter fra biblioteksverdenen. Og jeg lover jer, at vi skal nok give jer et par dage, der er lige så gode som dem, I har oplevet i Frederikshavn. Inspiration, konkrete idéer og debat og alt det andet, der følger med. Og jeg er ret sikker på, at hvad enten man er kulturpolitiker, bibliotekschef eller sidder et eller andet sted i biblioteks- og den kulturpolitiske verden, så kan man finde noget at tage med sig hjem fra København, ligesom vi jo også hele tiden, os københavnere, rejser ud i landet og ud i verden for at få inspiration og blive klogere og dygtigere. I København synes vi egentlig, at vi gør det ret godt. Og det håber vi også, at I synes, når I kommer over og besøger os næste år. Vi bygger om, og vi åbner nye biblioteker, og vi får heldigvis både gode og succesfulde tilbagemeldinger, både i forhold til udlån og også i forhold fra vores brugere. Vi skal have nogle bibliotekstilbud, der repræsenterer nye måder at arbejde på, og nye måder at formidle bibliotekernes tilbud på. Og det næste, jeg siger her, det er jo ikke raketvidenskab, men vi kan jo faktisk se, at vores investeringer betaler sig og giver resultater. Når vi investerer i at renovere og forny og udvikle, så stiger besøgstallet og aktivitetsniveauet og tilfredsheden. Det ved I godt, men bare lige så er det sagt. Men et bibliotek er jo ikke længere bare et bibliotek. Fordi vi har jo efterhånden, i hvert fald i København, og jeg ved, I gør det mange andre steder også, opbygget en række decentrale kulturinstitutioner, der indeholder både idrætsfaciliteter, kulturhus, bibliotek, der alle sammen matcher borgernes behov. Formålet har jo været at give bibliotekerne og kulturinstitutionerne optimale vilkår til selv at løse deres kerneopgave i lokalområderne på en måde, hvor ressourcerne bliver udnyttet allerbedst, og samtidig sørger vi for at styrke mulighederne for, at vores lokale brugere kan både være der og få borgerindflydelse og få det hele til at fungere rigtig, rigtig godt. I København der har vi jo de her metrotog, som jo er førerløse. Det har vi overført det princip til et par biblioteker. Vi er ikke inspireret af metroen, bliver jeg også nødt til at skynde mig at sige, men vi er inspireret af Aalborg og mange andre kommuner, som jo har gået foran med os at starte på de her førerløse biblioteker. Vi skal følge med tiden, og vi skal honorere borgernes nuværende og fremtidige krav og ønsker. Og det er trods alt borgernes biblioteker. Det er dem, der betaler gildet. Så kan de jo lige så godt få udleveret nøglen eller koden og lukke sig selv ind. Så når I kommer til København næste år, så vil vi rigtig gerne vise jer noget af det, vi nybygger og renoverer. Vi vil rigtig gerne vise jer det prisbelønnede bibliotek med det meget originale navn Biblioteket på Rentemestervej, der lige har vundet en MIPIM Award. Det er sådan lidt ligesom de gyldne palmer eller en bjørn eller noget andet rundt omkring. Det er bare på den internationale ejendomsmesse, vi har i Cannes hvert år. Biblioteket, det er et hus, som udspringer af visionen om, at man skal skabe et kulturelt samlingspunkt for en bydel med et stort og varieret udbud af kulturelle aktiviteter for alle aldre. Her kan I se et godt bud på, hvad vi i hvert fald synes kunne være fremtidens lokale bibliotek, og hvor der er mange flere tilbud end blot bøger på hylderne. Der er koncertsal, der er café, der er borgerservice, der er værksteder, og der er lokal udvalgssekretariat. Eller også så kan I komme ud og se vores til den tid nyåbnede Kombi Skolebibliotek ude i Ørestad. Ørestad Bibliotek bliver det første fuldt integrerede folke- og skolebibliotek i København. Biblioteket kommer til at udgøre både skolens pædagogiske center og understøtte og supplere undervisningen, samtidig med, at det skal være et folkebibliotek. Så Ørestad bliver også et sted, vi kommer til at vise jer frem. Så håber jeg også, at der bliver tid til at tage en tur forbi vores smukke hovedbibliotek, som vi renoverer sådan i små bidder, hist og pist. Fik lige 19 millioner i fredags til at kunne gå videre med det, så det er vi rigtig, rigtig glade for at kunne gøre. Og det sidste, og nu ved jeg ikke, om Michael fra Ældresagen, han er gået, men det sidste, vi gerne vil vise jer, det er jo vores borgerservice-tilbud, fordi de er tilgængelige ude på bibliotekerne, ligesom de jo er
hos mange af jer andre. Og det samarbejde, vi har oplevet mellem borgerservice og bibliotekerne, de skaber nye muligheder, så man kan forlade sit pas. Og det kan man godt gøre uden for den der 9.30 til 15.30 åbningstid, for det kan man gøre i bibliotekets åbningstid. Man kan få NemID, sundhedskort, og man kan få hjælp til de her digitale selvbetjeningsløsninger og alt muligt andet. Man kan sågar afgive stemme, brevstemme, når der er valg. Og også her har vi jo lavet os inspirere alle vores dygtige kolleger rundt omkring i hele landet, så det vil jo ikke være nyt for jer alle sammen. Men vi har ment, det er vigtigt at fastholde, at bibliotekerne også skal være et neutralt mødested, hvor kerneopgaverne er at formidle viden og kultur og bøger. Jeg turde godt at sige det. Bibliotekerne har i mange år været i front, hvad angår selvbetjening og digitalisering og automatisering og alle de andre fine ord, vi kender. Og den position skal vi selvfølgelig fastholde og udbygge. Og uanset om det er Ting, eller det er DDB, eller det er alle mulige andre af de her gode initiativer, så venter vi os rigtig, rigtig meget af den. Udviklingen, den kommer til at få en betydning for biblioteksstrukturen og indretningen af fremtidens bibliotek. Men set ud fra mit synspunkt, så er et biblioteks omdrejningspunkt stadigvæk bogen og alt det andet. Og vi er nødt til at tage bestik både af den melding, men selvfølgelig også af alt det andet, som kommer til og have indflydelse på vores biblioteksstruktur i fremtiden. Så med det, så vil jeg bare ønske jer på hjertelig gensyn i København. Jeg glæder mig til at byde jer velkommen om et års tid.